Olivenolie, ekstra jomfruolivenolie. Det er det, du skal gå efter, hvis det er, du skal købe olivenolie. Helst økologisk også, vil jeg sige. Men den her, den købte jeg lige billigt nede i Føtex i dag. Til 50 kroner. Og det vil jeg anbefale dig at købe selv, hvis du gerne vil bruge gode, kemifri olier. Du kan også bruge den her, som er fra Rema 1000. Abonner gerne på kanalen for at se mine daglige videoer. Læs mere på ninasjensunivers.dk. Og kig også lige på min kemifri produktliste her. Playliste, du kan se. Det kan du se, efter du har set den her video her. Og vi ses i den næste video.